Pegasus. What the fuck? Hvor du forsvandt? Den var i blind spot. Man kunne ikke se den. What? Det forsvandt. Du forsvandt også. We have. Du forsvandt også, men lol, du spawnede længere ned ad bakken. We have to get to the airport. Shoot like a motherfucker. We have to get to the airport. Den der bil der ikke også, Patrick, den var mega rand. Jeg kan godt lide, at vi bare så bliver skudt efter, der er ikke sket en skid endnu. Der var politi på gaden der, mand. Prøv at se. Der er en dude bag os. Ja, det er ham der idiot. Kør den anden vej, din spade. Jeg døde. Det er ham der Døde. idioten igen. Det er kraftigt med krig. Han Hvorfor? rammer 3 gange i streg om der. De her nede er de. Ja. Hvorfor kan jeg ikke... Det er fucking 30 stykker til waypoints. The Flying Low Challenge. Low flying. Det står omvendt, din spade. Ja. Vi skal bare nå hen til, og så helikopter. Jeg kan ikke bare flytte efter. Ej, Find hvis du en det. helikopter. Find en af de helikopter på mappen. Hvad for noget? Hvad er det for en? Der er helikopter på mappen. Der er sådan nogle helikopter-ikoner. Top 3 players will win Ja. cash and... Cash and RP. Okay. Der er 2 players, der har det der bounty på sig. Ja. Det er Kan fly. vi dræbe ham der? Når det er de der skeletter, er det fly? Nå. Der er det helikopter-ikon. Der er fly og helikopter, du kan hente. Og der kom han igen. Han er Se. virkelig efter mig, den idiot. Og de der tilfældige helikopter-ikoner. Det er bare sådan, skal jeg gå passive mode nu, fordi nu er du dræbt sådan 7 gange. Skal vi gå efter de her choppers? Jo, hvad fanden tror du, jeg er i gang i? Se, Annik. Kan du se min chop? Kan du se mit waypoint? Ja. Passive mode. Det er done. Nu slipper jeg for at blive gunned ned. Air vehicles available at this local services. Hvor fuck? Hvad fanden sker der? Der. Det er sådan. Oh my god, let's start. Det er nok noget, man ikke skal gøre derhjemme. Willy med passagerer på. Don't do this at home. Det kan godt være, det er lidt farligt. Fælge med passagerer på. Nej, Willy på motorcykel med passagerer på. Det gør folk her. Man har ikke særlig meget balance. Ikke også meget. Okay, og jeg er nødt til at have en innovativ måde at komme ind på lufthavnen. Hvorfor det her virker. Nailed it! Ja, igen. Open please. Thank you. Nu er jeg inde. Hvor blev den af? Jeg tror, den er Der er bare krig om det der, den der flyver der, mand. Blev den taget? Lufthavnen eller hvad? den flyver der. Jamen, jeg prøvede at få fat på en flyver der. Nej, der er chopper her. Så kommer ham der i den der bil der. Mads, ham vi kæmpede mod. Jeg har slået passive mode, fordi han konstant dræber mig. Kan jeg skyde lorten ned? Chen started. Fly low to the ground for long distance. Fuck. Vi skal fly, Annik. Er det fly eller helikopter? Lowest to the ground, hvordan kan de sige? Altså min regner ikke endnu. What the f... Okay, jeg døde næsten af det der. Hvorfor fuck min regner ikke engang endnu? You're Nå, best. så Purple kører den box. bare. Det er fordi du er nede på jorden så. Du skal flyve. You must, showing the height, you must remain within Kan score. du så ikke rykke waypointet? Holy shit, det var tæt på. Altså. Hvor er den chopper ting? Bare kør, så gør jeg det. Jeg har ingen måde at kunne Hvor er lave den det henne? tempo. Hvorfor fuck? Min den counter ikke overhovedet. Jeg tror måske, at den er forsvundet, Pat. Er du fly eller chopper? Chopper. Jeg tror det er fly.
Ja, lige nu der er det fly, tror jeg. Wow. Jeg er død! Døde du? Jeg er død! Jeg glæder bare ind i jorden. Jeg er død! Nej, lad mig se. Hvornår er det så helikopteren stuer? Der er 2 choppers der. Jannik. Mm. Hvornår er det så helikopteren stuer? Det er spørgsmålet. Jeg tror, når de der 9-10 minutter er gået. GG. Nå, det er sådan en global challenge, eller hvad? Ja. Så er vi selvfølgelig alt for langt. Politik. Han er heldig, at han var sad en flyve der. Ja, lige præcis. Fordi vi skal først over af. Vi skal først en flyve. Hvis det er, hvis vi skulle kunne gøre det. Ja, ham var der det der Punchik, det var ham, der tog mit fly. Hvad gælder det om? Flyve så langt nede på jorden som muligt. Kan vi tage på jorden længst tid? Ja. Oh, Og vi skal slå det der i helikopter. Nej, i flyver. Jamen, hvad så med helikopter? Det ved jeg ikke. det vil være for OP. Der er chopper der. Lige foran og stort set. Nej, venstre. Og fucking bil. Jannik. Jamen, Jannik. Jeg følger til waypoint. Ja, men kig på map. Hold, det der hope, der ikke der fuck, han flyver langt ham der, mand. Man skal skyde personen ned. Hvad laver? Er det ikke sådan den her, vi skal ind i? Nej. Hvad så? Du skal kigge på mappen. Brug mappen. Jeg kan ikke se noget på mappen. Er det en player, det der? Jeg vent. Har jeg så først et forkert sted her? Jeg har bare følt dit waypoint. Det har været en player bare. Så ved jeg ikke, hvad fanden det var, vi skulle hen efter. Jeg tror altså bare, du kan tage Så tager vi ind. den her. Tak, Patrick. Sådan der. Så kan jeg ikke være der. Flying close to the ground. A purple box is displayed on the radar. Sure. Nu bliver jeg nok kamikaze. Must remain with a squad shot. Okay. Ja, en prøver at kamikaze mig. Jeg er i passive mode. Så jeg skal blive under det her. Eller hvad? Jeg siger den sådan beep lyd. Jamen, jeg har current attempt 0. En den er Jeg på har 300 kørt. eller andet. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg sidder i et fly lige nu. Kan man ikke bare flyve over vandet? Den counter ikke overhovedet. Det er fordi du ikke er tæt nok. Der er sådan... Er du et fly eller hvad? Ja, jeg er under den purple box. Får du noget for at flyve over vandet, Patrick? Skal man være under den, Ja. eller hvad? Du skal være under den. Kan du ikke bare dreje rundt så her, hvis der får noget for at flyve over vandet? Jo, men det er Jamen, jeg kan jo ikke komme længere ned, så. Åh, shit. Åh, lort. Der er en mand, der fiskede, det har jeg sgu ikke set før. Your best 716 Hvorfor meter. siger den ikke current mere? I don't know. Jeg er bogstaveligt talt haft touchdown på jorden, og den counter ikke noget. Den forsvandt, den der boks. Altså, jeg har også godt se den. muligt gennemført Ja, den jeg kan her også godt se challenge, den. Jeg får bare ikke points for den. for jeg får ingen points Man whatsoever. skal flyve lige ud. You need something, huh? One of your rides? Let me I den know. orange boks, Ja, eller? du får ikke points for challenge for at flyve over vand, står der. Nej, men jeg... Patrick. Flying over deep water will not be current for this channel.
Altså lige nu så tæller Det er sjovt, jeg counter ikke en skid. Jeg Ja, får ikke. deep water, det vil sige ude med den. Okay. Altså, min den counter slet ikke. Jeg ligger på første nu. Min counter slet ikke. Og jeg er den orange bug. Det er fordi du er over dybt vand, Jenny. Nej, Mads. Jeg er ikke engang over vand, jeg er over land. Nå, så ved jeg det ikke. Du skal også være inden for den lille boks. Det er jeg også. Men sjovt nok, så counter min slet ikke. Så jeg prøver bare at flyve op. Så ned igen, se om det... Om jeg... Ja, fuck det. Den ville ikke counter overhovedet. Så min den er bare sådan. Du er blevet overhalet igen, Patrick. Ja, fuck. Survive. Jeg havde ikke loadet den der. Det var easy flyve herude i vandkanten. Hvor der er flat. Easy, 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 easy. Hvor mange points dollar du har for dig? 7.249. Det står der som mig, men du får ikke points lige nu, eller hvad? Nej. Altså Det var- current det var attempt, mit den er bedste. stadig på 0. Ja, når du så stopper med at flyve så langt ned, så tæller den dine points igen. Eller sådan noget. Jeg tror det var den måde det foregår. Ja, det kan godt være det så. Men det er ligesom når du laver en combo, så når en combo slut, så får du alle dine points. Ja. Togbanen, den er her genial jo. Ja. Det er den. Eller ved siden af for den sags skyld. Ind igennem tunnelen, gør det så. Nej, tak. Du fører, Patrick. Nice. Jamen jeg kan bare ikke få lov. Jeg kunne ikke få lov til at lave nogle point, så jeg givet op. Det gad jeg ikke. Altså, du fløj fly. Shit, du får mange points lige nu. Ja. Hvorfor fløj du i, Mads? Som både ting. Sikkert. Et markeret Det er en fly. rødt et lige nu. Vi flyver så et propelfly. Ja, det var fløj Ej. jeg også. Det er ligesom dem, der spawner. Jannik, perfect spot, mand. Ja, highway. I'm on a highway to hell. Ej, Det er derfor roser, de flyver så lavt. Too much GTA. Hvor Du er vinder, mange Palle. points, og det er garanteret fedt. Yeah. Hvad fik You du? won the low flying channels with a score of 80,532. Du fik mere end Er det fordi han stadig var i? 10.000 mere end anden plads. Hvad? Du fik mere end 10.000 mere end anden pladsen, Patrick. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget jeg fik. Janne, er du musik for dig lige nu? Ja. Okay. Jeg synes, at musikken den passer mig godt til min sejr. Yep, det er self-destructor. Du flyver med lygtepælen, nu faldt den af. Jamen så snart de... Den der lygtepæl, den hang bare fast i fløden jo. Prøv lige at komme over til, flyve over til lejligheden. Ja. Højre.
Eller Højre. der var flyver. Er du så vejs til venstre? Du skal også med motorcykel. Gav, det var fail det der. Det må jeg skulle sige. Opad. Opad. Venstre, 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 venstre. Wow, der er bare bounty på alle. Er der det? Er der en her? Der er lige 2, der er blevet claimet. Højre. I made it! Opad. God damn, det var sygt. Ned. Højre. Venstre. Ned. Lige. Så er en, der ikke kan flyve. Han er mod. Sick. Der er sådan en rød felt der. Gang attack. Kom med. Men kan man godt være flere til gang attack? Ja. Og der er 2 helibobs, eller hvad fanden de hedder. What the fuck? De der helibob. Der er 3. Der er 3 på et sted af de der helibobs. Der vil lige lande for fanden ind i begynder at skyde på mig. Hvad er det nu, I laver? Hvordan man bremser i faldskærm? Hvad? Er der ikke en måde, hvor man kan bremse med faldskærm? Nej. Jeg kan ikke bremse i luft. Jeg tror jeg har fundet en hacker. Nope, Hvem? det var bare lag. Wow. Kan man godt få politiet med efter sig mister gang attack? Ja. Nej. Jo. Nej. Måske. Efter? Åbenbart. Jeg er politiet efter mig. Det plejer man ikke at få. Nej, men var det ikke det? Jeg stop nogen, der lige kommer med en Jeg cargo. Det er også fucking dumt, man kan det. Ja. Det er mega unfair. Det er det faktisk. Det er første gang, jeg har lagt mærke til, hvis man træder i græsset, så bevæger græsset. Okay. Så Ja, lægger okay. græsset sig med. Nå. De dræber gang-attacket, de gør. Sweet. Jeg synes, de går sikkert også efter dig. Oh my god, jeg er stuck her. Politiet dræber gang-attacks nu. What the fuck? Okay. Der er en, der skyder efter mig med en shotgun. Sorry, Patrick. Hvad? Sorry, politiet. Patrick. Det er ikke dig. Det er politimand. I know. Jeg er stuck i en Franks lejlighed, eller hvad fanden det er. Det ligner sådan et sted, hans sted. Wow, hvem stod jeg lige? Der sidder jeg på motorcykel og prøver at gå baglæns op ad trapperne og ud på vejen. Jeg er faldt igennem. Hvad sker der lige for, der er spawnet 3 af de der choppers, du? Jeg ved ikke. Men jeg har noget pisse epic musik på lige nu. Og der er 2 flyvere, altså. Kæft, der er meget stor her. Lige præcis. Pull over, jeg er en chopper. Dead. Nå, jeg fik lige politiet efter mig for at gå ind i den her job. Chopper attack! Yes, 420 in the zone. Hvorfor er det min jet, den ikke er gået opad? Yes. Destroyed engine. What Det er the det fedeste fuck? ved det her, det er hvis ens engine den bare stopper med at virke. Det gjorde den ikke. Der må godt komme sådan et fuel system ind i GTA. Som i Mad Max. Så er jo bare sådan, lige pludselig Jeg er løber lige du. blevet ramt af en bil af en mand, der er rimelig tyk og ikke har noget tøj på. Wow! Det lyder mere og mere som pædofil. Nå børn, jeg rammer jer, og så voldtager jeg jer, og så efterlader jeg på vejen.
Wait, what? Det er noget Arvid kunne finde på. Racist. Igen. Det er de 3 R'er. Det er de 3 R'er. Wreck, rape and run. Oh my god. Rick, run. Jannik, slut mig. Hvordan vil få kronen ud? Er det ikke G eller noget? Det er lige meget. Hvordan får den ud overhovedet? Nej, det er B. Okay. Hvor fanden for gav, chopper? Hvor er I henne? Hvor er I henne? Jeg er i gang med et eller andet mærkeligt noget. Mig? Nej, jeg ved ikke. Jeg leder efter jer, så... Jeg glæder mig til hver eneste update, der kommer til at tage. Godt. Der har altid været et eller andet godt ved opdateringerne. Ja, Jo mere stof man kan få ind i sådan et spil her, jo bedre. det er ikke engang løgn. Og gratis DLC'er. Ja. Eller de kalder dem DLC'er, men det er jo sjovt nok updates. Ja. Nej, men De stadigvæk. er bare så store updates, at de kalder dem Så er de DLC. microtransactions i stedet for at betale for DLC'er. Der skal du så bare betale for tingene du får i DLC'erne. Og så kan du også bare sige screw it, hack it, eller finde en hacker, og så bare få 1 milliard, så bare... Hvad ud af alting! Hvad Jeg vil vil det gerne have sige, det- hvis der jeg vil kommer en gerne have Molly Clean? Jeg vil gerne have det guldbelagte passagerfly, hvor jeg bare kan drikke... Prøv at tænke, hvis der drikke kommer en, champagne. prøv at tænke, hvis der kommer en Money Cleaner. Money Jeg har lige clean. prøvet det ikke engang. Og var du med? Fjernede alle penge. Og Smatso. Nå. I jeg tror det var 52% for alle personer. Oh shit, hej Mads. Hvad nu? Alle Hej. der var over 1 million, der Jeg tog skal- de jeg skal- 50%. Hvor er vi på vej hen? Tilbage til hus. Jamen hvor er Prøv at de tænke, andre? hvis de bare fjernede alle ens Okay, biler og ja, jeg tøj skal- og Ja, ens det- penge. Så vil folk blive pissed og ikke spille det. Ja, Så så vil der ikke. være flere hackere, fordi så har jeg bare sagt fuck it. Ja, det er ikke engang løgn. Og pludselig er der rigtig mange, der ikke gerne spille det mere. Ja, så går der spillet dødt meget, meget hurtigt. Ingen folk gider at købe det. Fordi ingen recommender det mere. Whatsoever. Ej, spillet er jo, jeg ved ikke hvor gammelt. Det, Jamen stadigvæk, folk recommender det stadigvæk til andre venner. Det vil de altid gøre. De Indtil der synes søger spillet er ned. sjovt. I Så er de skal også tænke automatisk. over, det er altså ikke alle spille makers, der tænker på penge. Det var en joke, Jannik, ikke? Jo. Især LOL-communityet jo. Ja, det er bare sådan. Her er en ny karakter. Og så i release vil de bare Nej, før det er ikke sådan der. Her er nyt skin. Det koster kun 10.000. Og hvad koster 10.000 i det normale kroner? Det koster selvfølgelig 10.000. Det koster... Der er 10.000 Fuck dollars you. koster skinnet. Altså, det er lige før, man kan lige så godt bare starte en Kickstarter, der hedder... I ved Go godt, fuck yes. der er skin til LOL, der er ligesom... Det er ligesom skin til CSGO, ikke også? Ja. lol. Men på grund af deres... Der er accounts, der koster 10.000 bare fordi du får et skin med. Ja, ja. Men hvad var det nu i CSGO? Der er prisen på spillet er gået ned, for eksempel, på grund af skins. Det er billigere end Counter-Strike Source. Ja, det koster da nogen 20 euro på et tidspunkt. MMI, we expect the Ej, kør ind i mig, dit fucking svin, mand! Hvad er det, der står her? Det ved jeg ikke. Ja. Din mor? Han sigtede på mig. Den døde. Der var en masse. Ansigtet. Kom så, Scott! You cannot follow me, you little dipshit!
Oh, what the fuck, jeg døde. Jeg tror, jeg ramte sådan snittet en pæl, og så sagde det bare... Du ramte en pæl, så bare sådan... Som om der eksploderede. Jamen, jeg Og synes, jeg kommer lige ned igen. altså, jeg ved ikke. Splat. Ej, Du er jeg i har fået passive Syndicate mode. Tools. ja, det har jeg. Ja, ja. Fuck. Hvor er jeg? Du er Ja, klar. jeg går ud af det nu. Kom. Den var til dig. Wow, hvorfor det, Scott? Fordi du er klam, når du er i passive mode. Ja, ellers havde du dræbt mig, douchebag. Nej. Måske. Jeg var jo Jeg er godt lige klar over, at gået du var i med- passive Jeg mode. røg ud af passive mode, da du fucking sprang den i luften, så jeg var tæt på at dø. Nå. You little dipshit! Åh ja, du går lige i røven af mig jo. No shit, i år eller det bare. Farvel. Det Ja. bliver... Wow! Det er crazy! Så der! Skønt! Jeg så ikke en skid. Jeg kiggede på dig, og så en lille splat! Så ramte jeg 3 fedt træer. What the fuck? Han teleportede. What the fuck? Hvor fuck er min motorcykel? Den er blevet helt taget. derovre. Nå. Åh. Ja, min er også blevet taget. Scott, kan du lige komme her? Nej, seriøst. Seriøst. For fanden. Kan vi ikke bare Jeg skal lige over efter min motorcykel. fucking lave noget andet sted for 3 minutter? Hvad? Let's go get it. Come on, boy. Spil i stjerner, let's din go fuck. party. Jeg ved ikke, hvor den er. Hvad er det? Okay. Hvad er det lidt? Hvor er den? Ja, noget. Compete with other players to stay within the moving zone. We need What a the fucking... tag os sammen, mand! Vi skal have fat i min jester. Wow, jeg skød i ryggen. What? Du skød mig? Jeg tror, du er på Jeg tide. skød dig i ryggen. Fuck, hvor er du trist, mand. Okay, jeg ringer lige efter min bil, Scott. Så kan vi tage det over. Ej, det skal aldrig ske igen, Patrick. Jeg fatter ikke, jeg kom til en guitar. Dipshit. Oh, what the fuck? Jeg ved ikke, om jeg har en bulletproof vehicle. Jannik, du er nederen. Hvad laver Wow. du? Mads? Wow, Jannik. Han kørte wow. Wow! Ja, Wow, det er den politibil, du havde efter dig. ja, Den kom bare lige og kørte mig over. ja. Og så holder den oven på mig. Ikke jeg, der kan fucking forsvinde. Du står i på fortovet, din Kom. nok fuck. Jeg ved ikke, hvad en RH8 er, men jeg kan ikke forholde. Kan man købe portfolio? Shit, mand. Jeg Damn! var på en 7 kill streaks eller sådan noget. Jeg dræbte også andre players, som vi ikke snakker med. Okay. Oh my god. Okay, nu skal jeg så lige ind og betale for hele lortet. Jeg sprang også min egen i luften. Jeg prøvede at køre væk, men jeg var lige inden for radius. Oh my god, så ring dog for Patrick, helvede. han er blevet rigtig med. Nej, fucking færdig, du gider. Morse Mutual. How can I be of service? No Look charge. into it. Det var fordi nogle andre dræbte din bil. Jannik han fik Det er sådan en hele regningen. motorcykel, man er okay. Jannik fik regningen. Nej, ikke engang. Ja. Og what? Jeg fik ikke nogen regning. Nå, der var ikke engang nogen bil, jeg døde bare fløj. What the fuck? What? Der er min